Så er vi kommet dertil, hvor vi er endelig kommet i sommerhus igen. Men det handler om at have dejlig varmt tøj på, og se Luna, hun også varme sokker på. Sidder her og har tændt op i brændeovnen, og Luna har overtaget mit snitteprojekt lidt. Men det er super hyggeligt. Der er ved at blive varmet op. Der har ikke været varmet op i flere måneder, så nu tager det lidt tid at få varmet det hele op. Så, og ja, udenfor der er det lige begyndt at... og hvad det hedder, og sne. Det kan man bare se. Det var godt vejr, det vi kom. Så begyndte det at regne, og nu sneer det. Og vi har fået pakket sommerhuset ud, og er klar til at hygge os en weekend herop. Så det var egentlig bare det. Så kan jeg lige filme hende Lune, der er meget koncentreret. Det er hun rigtig glad for. Hun kan godt lide, hun er meget, hun elsker foto. Nej. Ikke Luna? Nej. Kig lige. Se, rigtig af vagen. Hun ligner en gammel dame, sådan som hun kigger op over brillerne. Og herinde der sidder Emilie, hun har pakket sig godt ind i tæppe, fordi det er lidt koldt heroppe endnu. Hun siger, hun har kolde tæer. Det er rigtig, rigtig koldt. Og lige så snart man går 4 meter væk fra kakkelovnen eller brændovnen der, så kan man godt mærke, at det er lidt koldt. Så, men sådan er det jo. Vi afventer, at Victoria og Christina kommer lige om lidt, og måske kommer sig hjem i morgen. Nu vil se. Så, det er det godt derude.